Jacobs. Simpelthen har ramt den. Copy that. Danmark skal igen i krig. Regeringen og Folketinget besluttede i dag, at missionen mod Islamisk Stat skal forstærkes. Nu skal Danmark også bombe i Syrien. Den bombe, du kaster, den er designet til at slå nogen ihjel. Og det er lidt ligesom noget, man skal tage med i sin sjælefred. Drengedrømmen om at blive jægerpilot er kun blevet til virkelighed for ganske få danskere. Det at styre et F-16-fly, det er helt fantastisk. Når først jeg gjorde det en gang, så er det solgt. Det er en ultimativ frihed. Igennem et år har vi fulgt piloterne, når de træner deres kampfærdigheder og vogter over det danske luftrum. Det er et voldsomt ansvar, men vi er klar til hvad som helst. I de sidste 2 årtier har de kastet bomber for Danmark i verdenskrige. Vi er med, når de sætter kursen mod Syrien og Irak for at nedkæmpe Islamisk Stat. Og jeg bliver nødt til at affinde mig med, at jeg har liv på samvittigheden. Jeg kan selv risikere at dø det, jeg laver. Så for mig skal det være for Gud, konge og fædreland. Eller også skal det være for en bedre verden. Altså, grunden til, at jeg blev jægerpilot, det var egentlig ikke sådan en fuldstændig barndomsdrøm, som jeg har levet øjne for hele mit liv. Jeg tror, jeg har haft det ligesom mange andre unge drenge. Jeg synes, det var spændende og interessant, og det kunne da godt være, at det var noget, men det har aldrig været sådan, at det skulle jeg bare. Jeg kan huske, at i gymnasiet, der var faktisk nogen fra min klasse, der søgte ind til jægerpilot, men jeg husker, man skulle binde sig for 10 år dengang, og for mig, det var simpelthen det var resten af mit liv. Det var fuldstændig uoverskueligt at skulle binde sig 10 år af sit liv til det. Så der gik egentlig nogle år, hvor jeg lige var inde og aftjene værnepligt og var reserveofficer, og så var jeg nede hos Gardehusarregimentet, dengang det lå i Næstved, og så ser jeg så sådan en plakat i kafeteriet, hvor der står "Bliv pilot i flyvevåbnet". Jeg står og kigger lidt på den der, og tænker, det ser sgu meget godt ud med den hjelm og de der store briller, han har på, og så ligger der sådan en jægerfly på siden, og tænker, lad mig prøve at søge ind, inden jeg bliver en gammel mand og fortryder, at jeg ikke har gjort det. Og så søgte jeg ind, og så sagde de, dig kan jeg bruge, og så sidder jeg her 25 år efter. Jeg tror, at starten, det er jo meget den her fascination af jægerfly, og der er lidt Top Gun, og der er alt det her. Og så kommer man så ind og finder ud af, at det er jo faktisk det er et hårdt slid, hele uddannelsen. Der skal virkelig kløs på, og der er ikke rigtig nogen kære mor. Altså, på det tidspunkt, det var lige efter murens fald, så det var ikke, der var ikke så meget udsnit. Det var mere det nationale beredskab og sådan noget. Men det er i slut 90'erne, der sker jo en del på Balkan, og jeg kommer afsted for første gang i 99 dernede, og så går der et par år, og så er jeg lige pludselig i Afghanistan. Og man begynder at kaste bomber, og så kommer Libyen og Irak og alt det her, så lige pludselig kommer den her alvor, som der jo egentlig ligger i det at være jægerpilot. Det er ikke bare at flyve rundt og lave kruseduller på himlen, det er faktisk altså død og ødelæggelse, ikke? Og det er den ene side af det, og den anden side er det at holde dig selv i live, når du er under de forhold der. Så der er jo en anden og mere alvorlig side af det end det her Top Gun, hvis man kan sige det sådan. Fighter Wing Skrydstrup i det sydlige Jylland er i dag hjemsted og udgangspunkt for den danske styrke af F-16-jægere og små 1000 mennesker, der dagligt arbejder på flyvestationen. Hele området udgør 856 hektar, hvilket svarer til mere end 1700 fodboldbaner. Der er 2 eskadriller, eskadrille 727 og 730, med 30 operative F-16-fly og en række skolefly af typen T-17. Det er her, de danske F-16-piloter har base, og dagligt træner de færdigheder, de skal besidde for at kunne udføre både nationale og internationale operationer. I dag skal de 2 garvede piloter, Met og Pol, træne BFM, Basic Fighter Maneuvers, også kendt som dogfight. Starter man ud defensivt af den ene eller anden årsag,
så er prioritet nummer 1 at overleve. Før enhver flyvning gennemgår piloterne en grundig briefing. I dagens kampøvelse er det Pol, der skal være fjenden på kampøvelsen over Rømø ved Vadehavet. Objectives for alt, hvad vi gør, når vi flyver BFM, er kill and survive. Dogfight, det er egentlig luftkamp, når fly slås mod hinanden. Det kommer helt tilbage fra starten egentlig i 1. verdenskrig, da man virkelig begyndte at bruge flyvemaskinen i militært henseende. Til at starte med fløj man rundt og måske tog nogle billeder af hinandens stillinger og kom tilbage og fortalte, hvor står kanonerne, og hvor de er ved at bygge pigtråd, og hvor er de nu ved at angribe. Og så synes modstanderne ikke altid, det var godt, så begyndte man sådan at skyde efter hinanden deroppe. Og det kom nok først til sin voldsomme ret i 2. verdenskrig, hvor sådan noget som Battle of Britain jo virkelig var dogfight, altså 1 mod 1, eller et vist antal fly mod hinanden. Så det er sådan ligesom det mest grundstenen i det at være jægerpilot, det er, at man skal kunne udføre den her form for dogfight for at kunne forsvare sig selv. Det er jo en klassisk kamp mand og mand imellem. Det er her, hvor vi går ind med de bare næver, og så finder vi ud af, hvem der er bedst. Ja. Det er ligesom i de gode gamle 23 dage, Polo. Yes. Skal du huske at varme natten godt op, for du kommer til at kigge meget bagud i dag. Det er spændende at se, hvem der kommer til at se mest bagud. Ja. Vi får se. Alright, klar. Showtime. Nu er det kun mig og Polen, der skal ud og prøve hinanden af. Der er ikke nogen andre, der kan interfere. Det er kun os to. Så vi skal lige se, hvem er det egentlig, at der er mest styr på det her, ikke? Jeg er beskyttelsesopgave på bane 28. Jeg har en kraftig vind fra vest op til 31 knop. Der er god sigt. Sådan en dag, som vi får i dag, hvor vi skal ud og flyve. Det er sådan en dag, man glæder sig til. Fordi det er lidt back to the basics. Vi har fået mange sofistikerede elektroniske systemer, som kan rigtig meget. Og det lyder måske lidt forkert, men det kan godt blive en lille smule kedeligt at sidde og administrere de her systemer på lang afstand, hvor man simulerer, at man skyder nogle fly ned derude med nogle missiler, som flyver rigtig langt. Okay. Check 6, I'll be there. Her der er vi helt tilbage til det i virkeligheden startede med at handle om, altså de helt grundlæggende kampmanøvrer. Med den teknologiske udvikling, vi har i dag, så er der jo så meget overvågning, og vi har fly, der flyver ude med radar, som kan kigge ned på jorden og bag bjerge stort set. Men altså, chancen for, at man vil ende i en mod en kamp i dag, er meget lille. Men igen, kan du det ikke at ende i den situation, så er det ikke så god en dag. Hotel wind 280 race 21, 29, clear takeoff, climb, VFI into the target, support. Clear takeoff to right, we get 9 to the top. Hotel. Det er altid sådan, at når vi går ud og laver træning, så vil den ene af os være den, der simulerer fjendeflyet. Min rolle er så at spille fjendeflyet. De værktøjer, vi har i flyvemaskinen, når du sidder i den, det er, du kan rulle flyvemaskinen, du kan dreje med den, og du kan accelerere. Og i accelerationen, der ligger selvfølgelig
både det, at vi kan flyve stærkere, men det betyder i høj grad også, at vi kan bremse op. Der er i princippet 3 scenarier, du kan komme ud for. Du kan komme ud for, at du flyver rundt, og så lige pludselig kan du se en bandit klokken 6 i forhold til dig selv. Det er ligesom det værste scenarie, du kan have, fordi han har alle fordelene nu her. Og så skal du så reagere ud for det at flyve. Vi kalder det defensiv BFM. Et defensivt regelsæt, som jeg tager op og bruger for at undgå, at han kan skyde mig. Og den anden det er så snorflyven, hvor det er mig, der ligger i hans klokken 6, og ligesom har alle fordelene. Og så den tredje, det vil selvfølgelig være, hvis vi mødes neutralt. Når vi ligger og flyver det her dogfight, så har vi jo en modstander, som gerne vil gøre noget ved os. Og han har som regel en kanon. Den kan vi ikke gøre så meget ved, udover at vi kan prøve at komme væk fra der, hvor han sigter. Og så i de her dogfights, der er afstanden ikke særlig stor. Der er varmesøgende missiler meget, meget brugbare. Så for ligesom at forvirre det her missil, så kan vi smide nogle flares, som er faktisk en meget, meget varm brændende magnesiumklump. Missilet, det kan låse på, og det kan selv finde vej. Men hvis vi ikke har flere missiler tilbage, jamen, så er du i en situation, hvor du bliver nødt til at gå ind og bruge din kanon. Og der er det virkelig, at håndlaget kommer i spil. Fordi med 2 fly, der bevæger sig op til 1000 km i timen hver, og du ligger tæt på hinanden, og der skal du vide, hvad du har med at gøre. Så du skal hele tiden kunne træffe beslutninger, og det er konstant. På kampflybasen i Skrydstrup er der døgnet rundt jægerpiloter på vagt i det såkaldte afvisningsberedskab, også kaldet AVB. Hvis et fly får problemer i luften over Danmark, eller hvis der er en trussel mod det danske luftrum, er der altid piloter, der er parat til at tage afsted. Vi har missiler på for at kan skyde et fly ned, hvis det skulle blive nødvendigt. Vi har også kanonen ladet op med skud, så den også er klar. I afvisningsberedskabets hangar på flybasen står der altid F-16-fly standby. 80330. Alle de danske piloter indgår på skift i afvisningsberedskabet. I dag er det de 2 piloter, Stig og Vom, der er sammen på vagt. En vagt, der strækker sig over 12 timer. AVB, det står for afvisningsberedskabet, og det er her, hvor vi sidder på vagt hele tiden for at håndhæve suveræniteten i dansk luftrum. Så det er sådan set politimyndigheden i luften. Det lader til, at der er fred og ro i det danske kongerige her til morgen, så det må vi jo håbe, der bliver ved med at være. Jeg er jo en af de her, der så Top Gun i slut 80'erne og søgte den, fordi jeg tænkte, det kunne være rigtig interessant at blive pilot. Så jeg er født og opvokset ved Slagelse, der så man ikke så tit jægerfly, så den måde, jeg så det på, det var Top Gun. Og så var der mange, der sagde til mig, er du klar over, hvor lidt der bliver det, og hvorfor søger du det? Jeg tænkte, jamen, min chance er jo lige så god som alle andres, og så er det egentlig gået slag i slag lige siden det. Er du ready? Tango Scramble. Overvågningen af det danske luftrum foregår fra flyvestationen i Karup i den såkaldte Air Control Wing. Det er fra et kontrolrum her, at alarmen bliver sat i gang, når de danske F-16-fly i afvisningsberedskabet i Skrydstrup skal hurtigt på vingerne. På skærmen her, der har vi billedet over Danmark, og det er luftbilledet, som det ser ud lige præcis nu. Med de civile fly. Vi har en del F-16 ude på træningsmissioner. Men det er det billede, vi producerer her i Air Control Wing. Det billede, som vores afvisningsberedskab bliver sendt i luften på baggrund af. Snake 1 Scarlet, not using. Scarlet negative standby.
Det er et voldsomt ansvar, men altså, vi er jo godt trænet, og vi træner alle de ting, vi kan komme ud for, mere eller mindre på daglig basis. Vi træner både som legemissioner, altså med træningsmissioner med afvisningsberedskaber, men vi træner også på simulerede scenarier. Så vi er klar til hvad som helst. Skylark, new picture, 2 groups, range 15, opening, lead group, maneuver, bullseye, 051, 16, 32,000, 2 ship. Afvisningsberedskabet er egentlig der, hvor vi sørger for national suverænitet. Så vi sidder fly på kort beredskab til at kan gå i luft, hvis der sker et eller andet. Hvis der kommer et fly, som ikke opfører sig, som det skal i dansk luftrum, så er det os, der går op på siden af det. Kigger, hvad det de laver, og kommunikerer med håndtegn, hvis ikke vi kan få radioforbindelse til den fartøjschef, der er ombord på flyet. Specielt efter 11. september, der er selvfølgelig enormt fokus på, hvis der kommer flyvende et fly, der ikke snakker med nogen. Og så enten så eskorterer vi det ud af dansk luftrum, eller også eskorterer vi flyet til landing. I ultimativ konsekvens, så skyder vi flyet ned, hvis det er det, der skal til. Et af de hyppigste beredskabsopgaver er, når russiske militærfly nærmer sig det danske luftrum. I 2014 måtte det danske afvisningsberedskab på vingerne 58 gange for at vise, at Danmark holder skarpt øje. Et tal, der siden Ruslands involvering i krigen i Syrien er faldet markant. Russerne har nogle fly, der flyver i Østersøen jævnligt og lytter og ser, hvad de kan hente af informationer her. Og vi kommer ud og får taget en radarlås på de her russiske fly og kommer lavet det, vi kalder et intercept, altså kommer ind tæt på det her fly. Og så går vi ind for at finde identifikationsmærker på det. Altså, det kan være, at der er et eller andet, som fortæller, hvad for en base den kommer fra, eller stelnummeret på den, eller hvad det nu er. Så vi flyver op på siden af den stille og roligt og kommer op, og så begynder vi at tage nogle billeder af det. For ligesom at kunne bruge de informationer til i efterretningsmæssig henseende. Det kan være, at den har fået nogle nye våben, nye antenner eller et eller andet, som er brugbart. Hvis man kommer ud til nogle af deres virkelig potente jagerfly, altså deres flanker, Su-27-fly, som jo er spækket med missiler i buen, altså, så er det klart, så er man lidt mere op på beatet, ikke? Og hvis de er gang i noget øvelse, og måske ikke er specielt interesseret i, vi er her, så kan de også godt optræde sådan lidt mere aggressivt, for ligesom komme væk herfra. Vi er ikke interesseret i at tage billeder af os, eller nogle af de fly, vi arbejder sammen med derude. Og så kommer man op på siden af det russiske jagerfly stille og roligt, og så kan man sidde og kigge over på den derovre. De sidder og kigger lidt på mig, og så kan man vinke en gang, og de vinker også. Og det er altid bedre, end hvis de giver en fingeren i hvert fald. Og så det er få taget et par billeder af dem, og de får også hævet deres smartphone op og få taget et par billeder af os. Vi har vist dem, at vi har styr på, at de er derude, og uden at forhindre dem i at gøre det, de egentlig har lov til at gøre i international luftrum. Det er ligesom at være brandmand her. Man sidder og venter på, at alarmen går, og det er det samme, vi gør. Når vi ikke venter, jamen, så træner vi, og ellers er vi klar til på beredskab. Flyvestation Karup i Midtjylland har været hjemsted for den danske flyveskole siden 1993. Ved den seneste optagelsesprøve var der flere end 500 aspiranter, der søgte om at komme ind. Kun 21 klarede de indledende test og kom igennem nåleøjet, og efter et 5 måneder langt udskillelsesforløb er der nu kun 6 elever tilbage. De mangler nu kun at bestå den sidste flyvning. Final check er, som ordet siger, det sidste flyvetjek, hvor vi har en kombination af alle flyvefaserne, hvor at de skal kunne demonstrere, at de kan kombinere navigation, instrument og aerobatic, kunstflyvning og nødlandingsøvelser. Så skal eleven hjem og lave sin allersidste landing. Det er en syret oplevelse at sidde her og være så tæt på final check, fordi nu har vi siddet siden starten af februar og hver dag virkelig siddet i bøgerne og ikke rigtig haft tid til noget som helst andet. Så nu er det altså nu er det sidste prøve. Det er på en eller anden måde, man er selvfølgelig nervøs, det er lidt angstprovokerende at være så tæt på.
Altså, du er nået så langt. Det er jo fandme 1,5 år siden, man startede med optagelsesprøver. Hvis eleverne består deres sidste flyvning, beslutter ledelsen i flyvevåbnet, hvordan fremtiden ser ud for de 6 elever. De skal videreuddannes i USA til enten at blive F-16-piloter i Skrydstrup, flyve transportfly fra Aalborg eller helikoptere fra Karup. Det, jeg har drømt om i rigtig mange år, det er at sidde her, hvor jeg gør nu i dag. Og det er fantastisk at være nået så langt. Og nu begynder man også at tænke videre, at nu kan det rent faktisk lade sig gøre, at man bliver pilot i forsvaret. Ved vi ikke, hvor mange pladser der er på de forskellige flytyper, men jeg kunne godt tænke mig at komme til Skrydstrup og flyve 16. Det kunne være fedt. For en 3 år siden, da jeg var færdig med gymnasiet, begyndte jeg ligesom at gå ud og finde ud af, hvad fanden skal jeg lave. Jeg blev tjener efter gymnasiet, og jeg aftjente som min værnepligt og kom lidt tættere på det. Der gik et IK-hold her på flyvestationen. Samtidig med at være værnepligt, dem så man også rundt i flyverdragterne med de gule navneskilt. Og så for sjov en dag, så søger jeg rundt ind på nettet og på Forsvars hjemmeside, jeg skulle finde ud af, hvad jeg skulle lave efter værnepligten. Og ser, at de har åbnet for optagelsesprøverne til pilot. Og så gik den derfra. Nu skal man bare ud og gøre det, og man har den chance, man får. Så man er meget spændt, men man er også fokuseret. Efter Riks sidste flyvning skal han straks efter landingen have besked, om han er bestået. Om han stadig er i spil til at komme til USA og fortsætte pilotuddannelsen der. Rik. Tillykke. Tak for det. Tak. Godt klaret. Tak for det. Det er ikke det sidste tjek, du skal flyve. Nej. Men det er nok det mest betydningsfulde. Det var det. Det var flyveskolen. Sindssygt, mand. Yeah! Det var det. Det var IK. Farvel og tak. Det var sgu nemt. Meget stærkt. Hold kæft for det. Tillykke med et. Tak. Kørte det? Ja, jeg kunne sgu ikke lige finde min takke. Nå, du måtte lige lave krøl. Ja, men det var også, vi fløj lige en regnby, så det var totalt dårligt sigter, og så var det de der sådan nogle snot powerlines, vi kunne finde, ikke? Det var, jeg kan ikke se det, men gennem sagde, vi fløj lige hen over det, så det var fint. En anden af de 6 elever, Hash, har også bestået sin sidste flyvning. Sådan. Yes! Det var det, mand. Ja! Sådan. Færdig. Fedt. Det føles, man er bare så lettet, og så man gjorde det kraftedeme, så man har set så mange gå ifra, og man har hele tiden tænkt, at det kan være mig næste gang. Og nu er vi jo kun 6 tilbage, og det kunne lige så godt være mig, der skulle ryge næste gang. Det er så lidt, der skal til. Så det er bare så stor en lettelse at vide, at nu er man igennem, og nu er man sikret en plads i USA, og forhåbentlig et langt og rigt liv i flyvevåbnet som pilot. Oh my god! Yes! Tak. Tillykke med så fortjent. Tak. Jeg vil have fedt. Tak for det. Jeg vil gerne op og prøve at magte med et jægerfly, men man synes også, at transportflyene har nogle fede opgaver nationalt og internationalt sammen helikopter. Men lige nu der skal jeg bare hjem og have en øl og nyde det. Altså, det er hvad jeg har. Alle 6 elever bestod den sidste test, og er nu klar til at få at vide, hvilken flytype de i mange år frem skal flyve. Piloterne Met og Pol er stadig på vingerne for at træne disciplinen BFM, Basic Fighter Maneuvers, også kaldet dogfight. Efter at have gennemført en række øvelser og dueller i lav højde omkring Rømø, er de nu gået op over skyerne over Skrydstrup
for at træne de basale kampmanøvrer i højere luftlag omkring 9.000 fod. Her skal de presse både dem selv og maskinen helt til den maksimale grænse af, hvad der er muligt og forsvarligt i en træningssituation. Det vi går ud og laver i dag, det er den situation, hvor vi af en eller anden årsag ikke har kunne identificere det fly som fjendtligt, som er kommet ind. Det kan også være, at der er ingen, der har set det her fly, lige pludselig dukker det op. Og så ender vi altså op i den her visuelle arena meget tæt på hinanden, hvor vi så bliver nødt til at nedkæmpe flyet ved at bringe vores eget fly helt ud i de kanten af det er i stand til at gøre. Det er et meget, meget, meget dynamisk miljø med hårde G-belastninger. Skal vi lave noget, hvor vi kommer op på lidt højere gear? Ja, jeg tænker, vi kan prøve at lave et standard 6.000 volt setup. Skal vi ikke lige prøve at gøre det? Jo, det gør vi. Så ser vi, hvordan det kommer til at fungere. Fint. Så er vi der. Og der. Og der. Dogfight her, det er absolut hårdest fysiske for os. Fordi når vi drejer flyet, så er det ligesom når man sidder i bunden af rutsjebanen, man bliver trykket lidt ned. Og vi er normalt udsat for 1 gang tyngdekraften, når vi befinder os her, men når vi drejer meget, meget skarpt i F-16, så kan vi blive udsat for 9 gange tyngdekraften. Det vil sige, at jeg kommer til at veje en 720 kilo. Og jeg er ikke i stand til at løfte min arm længere, jeg er ikke i stand til at dreje mit hoved. Så inden jeg går i gang, så går jeg også op med mig selv, hvor skal mit hoved pege hen, når jeg starter den her manøvre. Og så må jeg sætte det på plads, og så begynder jeg at dreje. Fordi at sidde fuldstændig frit og dreje sit hoved, når man trækker så mange greb, det kan man ikke. Vi har også hjelm på, og det hele det vejer, og du er rimelig udsat i dine nakkemuskler. Og det vil sige, at vores blod vil meget gerne ned i fødderne. Og det er ikke særlig hensigtsmæssigt, for får vi ikke noget ilt til hjernen. Og vi oplever det faktisk på den måde, at vi får ofte grey-out. Altså vi øjer meget på virkelig af kraft eller af trykket. Så hvis ikke jeg får ilt nok til hjernen, så får jeg sådan en grålig verden, gråtonet verden. Og det næste, der sker, er, at vi begynder at få et tunnelsyn. Og til sidst kan du få et blackout, og så er du ganske få sekunder fra ind i mestbevidstheden. Så det er en meget, meget fysisk hård kamp, og vi har nogle G-bukser, vi har på, som sidder og bliver pustet op over vores mave og lår og læg, når nu vi drejer og bliver udsat for de her G-kræfter. Og så sidder jeg ellers og spænder i alle mine muskler, for at simpelthen holde det her blod op i hovedet og kunne holde mig bevidst. Warning, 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 warning. Det er virkelig hårdt fysisk. Og samtidig med det, der skal du sidde og analysere situationen og optimere din flyvemaskine og tage de beslutninger på splitsekunder, der gør, at du kan slå ham ihjel, og han ikke slår dig ihjel. Du sidder og laver det, altså så er det jo mentalt meget, meget udfordrende. Du er meget, meget stimuleret efter sådan en flyvetur, fordi alt går så stærkt, og du skal virkelig have styr på hvornår du skyder dine missiler, eller hvornår du kan skyde med en kanon, og hvornår skal du lave et break og smide nogle flares for ikke at blive skudt. Og så må man jo sige, at det er en fed fornemmelse at trække nogle G en gang imellem og mærke den power, der er i den her flyvemaskine.
Og så er det en utrolig stor personlig tilfredsstillelse at gå ud og træne det her og komme tilbage. Og så har det været en rigtig, rigtig god dag at sige, yes, det her det er vi stadigvæk super gode til. Dejlig, men hård. Ja. Det er det, der tager mest på en. Ja. At flyve af BFM. Ja, det. Ja, det er bare en masse G hele tiden. Efter enhver mission og et hvert træningspas er der altid en debriefing, hvor piloterne evaluerer dagens opgave. Både flyets display og radiokommunikation er blevet optaget under dogfighten og bruges i debriefingen. Godt, det var 9.000 fod setup'et. Så kommer vi til 6.000 fod setup'et, hvor du er defensiv. Jeg ser et godt break turn. Du kommer rundt her. Jeg fortsætter forholdsvis hot på dig. Du vælger og reverse, hvilket gør, at banditten her overskyder. Jeg ser et ret aggressive pull til 6 o'clock med liftvektoren, hvilket betyder, at banditten, i det her tilfælde mig, kommer ud foran, og du har tilkæmpet dig en offensiv position. Så det er super godt. Nu prøver vi lige at kigge på videoen. Du ser et godt break turn, og hører, du har godt med G på. Og vi kan se her, at banditten går meget pure direkte efter. Lige aner, at jeg er ved at få kanonsigt op lige bagved dig. Ser et autoplay-menu, så jeg ikke kan pløje våbnene. Og her laver du så din reverse timely, really, really good. Og banditten ender op ude foran. Og du har tilkæmpet dig en offensiv position. Så jeg fik ikke nogen skud på dig overhovedet på det setup. Og mere er der så sikkert at sige til det end thumbs up. Danmark skal igen bombe og forsøge at tilintetgøre Islamisk Stat i Irak. Danmark vil sende i alt 7 F-16 kampstyrker og transportfly afsted, og nu vil operationen ikke bare foregå i Irak, men også i Syrien. Hvis jeg har nogle spørgsmål til, hvem der har været her, så se lige til nu. Gentlemen, velkommen til. Jeg har et tarmac, der hedder 080230 om 3, 2, 1. Hack. Mission objectives, det er at få 7 fly safe til Tyrkiet i dag. Vi skal have fly til Tyrkiet i forbindelse med indsatsen der i Irak og Syrien. Og den planlægning, det er egentlig samme form for planlægning, som en SAS-pilot gør, når han skal flyve til Mallorca eller til USA, eller hvor pokker de nu skal hen. Der flyver man efter nogle regler, som kaldes IFR, Instrument Flight Rules. Og det er, der følger man simpelthen nogle, man kan næsten kalde det highways i luftrummet. Og der laver man simpelthen sådan en flyveplan. Man sender en flyveplan og siger, at vi flyver fra A til B til C, og i den og den højde, og vi tager af klokken det, og vi planlægger på at lande det. Så det er egentlig meget som at udfylde, ikke en selvangivelse, men altså det er som at lave en eller anden, nogle faste punkter, der skal igennem for at lave den her flyveplan. Og så skal I sørge for, at I har jeres telefoner med. I skal sørge for, at I har det med som I outprocessor, det vil sige pas, ID-kort. Så hvad er fokus her? Det er selvfølgelig execute safe operations, og lad os få 7 fly safe til Tyrkiet uden nogen major problemer. Noget, som også betyder en del for os, det er at kigge på, hvad har vi af, vi kalder det emergency fields undervejs. Hvad har vi for nogle landingspladser, vi kan bruge, hvis det er, vi får nogle problemer undervejs. Det er den første. Kan jeg tage den? Den nordlige af den. At flyve fra Danmark og så hele vejen til Italien, uden at have et eller andet sted, hvor jeg kan sætte flyver ned, hvis jeg får et problem. Det er måske også lige optimistisk nok. Pas! Ja. ID-kort, hundtegn, kørekort. Ja, når man flyver de her lange ture nu, turen til Tyrkiet, så der er det jo lang tid at sidde spændt inde i et cockpit som F-16, for der er ikke ret meget plads.
Dels er det godt at få noget at drikke med, noget vand, noget at spise, men man får ikke den her bakke, som man får, når man skal til Mallorca med ting og sager. Det er noget med en banan og 1 eller 2 flasker vand. Der er heller ikke toiletter ombord, så vi flyver med nogle relief bags, kalder man det, nogle blå poser, hvor der er noget pulver i, så hvis man skal tisse, så kan man tisse i den her pose, og så bliver det til sådan noget størkende gel, så man egentlig kan stille dem fra sig, uden at det hele bliver forfærdeligt godt. Men altså, det kræver også lidt øvelse og teknik at få det til at fungere i det der lille cockpit. På flyvestationen i Karup er det blevet afgørelsens time for de 6 elever, der har bestået deres sidste test på flyveskolen. De har alle indgået en kontrakt om at uddanne sig videre og gøre tjeneste i det danske flyvevåben. Men først skal de have at vide, om deres karriere i forsvaret vil blive som helikopterpiloter, transportpiloter eller som jagerpiloter i de danske F-16-fly. Goddag. Så er den store dag kommet. Det er en meget stor dag. Det er den, vi alle sammen har set frem til, lige siden vi begyndte at drømme om det her. Så det er jo ligesom en dag, der bestemmer, hvad der skal ske de næste 12 år, hvis ikke mere, af vores liv. Vi vil lige kigge på, hvordan I står i forhold til det antal pladser, vi har. Og så vil vi fordele jer på nogle flytyper i den uddannelsesretning, vi ser, I bedst passer til. Som sådan, i min verden, er der ikke nogen af de 3 flytyper, der er dårlige piloter. Der er bare anderledes vilkår, man arbejder i cockpittet. Og det er ud fra nogle af de ting, at vi vælger, hvad vi ser, der passer jer bedst. Jeg vil gerne til Skrydstrup. Jeg tror ikke helt, jeg tror på det. Selv hvis jeg får det at vide, fordi det er sådan, det vil være helt uvirkeligt. Det er noget, jeg har drømt om i lang tid. Imens flyveskolens ledelse beslutter retningen for elevernes fremtid i forsvaret, er der kun ét at gøre. Vente. Meget spændt. Meget spændt. Det er jo vores princippet de næste 12 år af vores liv, som kommer til at handle om det, vi får at vide i dag. Så om det bliver helikopter eller transport eller fighter, det er jo så mere eller mindre vores fremtid de næste mange år. Så det er jeg meget, meget spændt på. Så er det tid. Den første, der skal have afklaret sin fremtid, er eleven Bro. Yes. Held og lykke. Er han gået ind? Jeg skal ud og flyve hurtigt. Nej! Nej, det er rigtigt. Så rigtig hurtigt. Det er rigtig hurtigt. Oh my god. Mr. Bro. Hvad sker der? Har du regnet med det? Ja. Var det godt? Freedom! F-16! Det føles helt uvirkeligt. Heldig at få sådan et sted på, eller markat på flybilletten, hvor den skal gå hen og hvad man skal lave. Ja, det næste, nærmest resten af livet. Det er helt uvirkeligt. Endelig at få noget forløsning på det hele. Jeg kan ikke rigtig, jeg skal lige synge den stadigvæk. Jeg vil lige få det at vide, så det er helt uvirkeligt. Men at gå fra 1,5 år siden og gå og sende tallerkener ud i en fyldt café, og så til at stå her i en grøn flyverdragt med næsten frem mod USA, det er helt vildt. Det havde jeg sgu aldrig troet, det er skønt med det her. Fuck, det er dejligt at have afklaring. Åh, sindssygt, mand. Det blev de store vinger.
Her til transporten. Og så sagde han, og så om 5 år, der har du så 2.000 flyvetimer, hvor de andre har 50. Lige præcis. God damn. So tram force. Chopper dude, nice. Godt til fucking joke. Så. Sejler. Jeg vågnede i morges og tænkte jeg ikke lige, at jeg kunne sige, at jeg rent faktisk skulle. Der er nogen, der har valgt mig til at skulle flyve F-16. Men det kan jeg så sige nu. Det er helt vildt. Det er utroligt uvirkeligt. Og det er drømmen, der er gået i opfyldelse. Så det skal jeg lige vende mig til. At jeg kan sige til mig selv, at jeg gjorde det fandme. Og nu står jeg her. Så det er helt vildt. Jeg kan ikke rigtig forstå det. 36.000 fod, eller 10 kilometer over de italienske alper, er de 7 danske F-16-fly på vej til Tyrkiet. Det er fra en base her, at krigen mod Islamisk Stat i Irak og Syrien har sit udgangspunkt for de danske jagerpiloter. Altså jeg tror jo, at vi alle sammen håber på, at det, der kommer til at ske inden for en overskuelig fremtid, ikke? Det er jo, at vi får blæst ISIL ud af deres man kalder strongholds, Raqqa i Syrien, og få dem ud af Mosul i Irak, som er en kæmpe stor by. Fordi så tror jeg virkelig, at man har virkelig fået hul på bylden. Jeg har det selv sådan, at hvis det er, at jeg skal i krig, eller jeg skal gøre det, som de her flyvemaskiner er skabt til, så for mig skal det være for Gud, konge og fædreland. Det skal være for min familie, det skal være for det kærestepar, der står foran mig i køen i Føtex. Altså det skal være for det her. Eller også skal det være for en bedre verden. Og hvis ikke det er for nogle af de to ting, så begynder jeg at tvivle på, at det er det rigtige, jeg gør. Så det er ligesom de to faktorer, jeg skal have sådan, okay, jeg gør det. Jeg havde helt klart det indtryk, at det vi tog til Libyen, jeg gør verden til et bedre sted. Om 3 år skal jeg på ferie nede i Libyen og ligge på de dejlige blå strande og svømme rundt og fortælle de glade mennesker, der er dernede, at jeg var faktisk med til at fjerne den her brutale diktator. Så viser ikke at gå sådan. Det har faktisk været meget, meget frustrerende for mig at se, at man måske har været med til at gøre det værre for den libyske befolkning. Altså man kan kun håbe på, at det er en overgangsperiode, men det var sådan øv. Jeg troede faktisk, at jeg gjorde verden til et bedre sted, og nu er jeg egentlig ikke sikker på, at jeg gjorde det. Jeg vil nødig sidde nede og se sådan en bombe komme mod mig. Der ligger flere kilo TNT, som bare kan dræbe sådan ned og drække det. This is the most common snake that you're gonna see out here. De der klamme slanger der. Altså, dem bliver jeg aldrig gode venner med. Jeg kan heller ikke fordrage det. Jamen her til Arsø, der mødes jeg med Andreas Mogensen, fordi han skal med mig ud og flyve. Min drøm, den var oprindeligt at blive jægerpilot. Er du klar, Andreas? Jeg er klar. Så er det showtime. Så spørger Andreas Mogensen, om han har prøvet at flyve på hovedet. Skal det afprøves? Ja, det synes jeg da. Hvilket medfører, at generatoren den hopper fra. Warning, warning.